Det er et rigtig fint sommersæt og et rigtig fint sommersæt til den danske sommer, fordi at nogle gange så er det for koldt både at have bare arme og bare ben. Så hvis man har de her fine, fine sommerkjoler, den her er fra Nour Noir og er mega fin, så er det altså virkelig sødt at putte nogle af alle de her mæs og sådan langærmede striber, prikker og ja, alt hvad man ellers har af langærmede bluser inden under de her fine sommerkjoler. Det ser bare mega sødt ud, og så kan man jo have bare ben til. Som sagt, så var det en Nour Noir kjole, jeg var i jeres størrelse small. Passer ligesom den skal, det er en slå om kjole, så du binder den lige med en sløjfe her bagpå eller på siden, og så har den det her lille sving over. Bare fint. I kan finde det lige her. Hej.